Wer kann die Bibel schon einmal? Liebling Gott. Du hast es, wir haben jetzt gespielt, die Superliga. Und ein Tor, die hat klar sein, die wir. Ja, das ist hier klasse, richtig gut. Die klasse war alle Verwendung. Jeg havde ikke regnet med, at de klarede sig godt. Jeg havde heller ikke regnet med, at de tabte alle kampe, som nogle folk havde forventet. Men at de har fået så mange point, det er alligevel en overraskelse. Hvad synes du, at det har været klart sig indtil videre? Helt fint. Det var det. Er du helt færdig nu? Ja, velkommen til corneren. Har vi en Hobos største fan med. Hvordan er det at se Hobo på toppen lige nu? Jamen, det er jo stort. Det er rigtig stort. Vi glæder os til hver kamp, de spiller på hjemmebane. Så vi kommer ned og står og hæppe på dem. Og vi skal bare sørge for, at de bliver mellem 10 bedst. Og så får en sæson mere. Det er altid den første sæson, der er den værste. Hvis vi lige overlever den her sæson, så skal vi nok komme op og spille om Europa næste år. Hej. Hej. Ja. Snak lidt. Ja. Det er godt. Hvordan er det at se Hobro på toppen lige nu? Godt. Hvad synes du om kampen i dag? Den bliver god. Og Hobro vinder? 5-0. Hold da helt fast. 5-0, siger han. Ved du hvorfor? Det er fordi i FCK det var 3-0, er det ikke rigtigt? Jo. Og så det blev det 5-0. Ja. Tak for interviewen. Er det det? Ja, så har vi en sponsorerne, som lægger penge til spillerne. Til for deres daglige penge, eller daglige løn. Chef, hvordan tror du, kampen bliver det? Jamen nu kommer jeg faktisk fra Anders af, så jeg er faktisk ikke sponsor. Jeg er inviteret af en af sponsorerne herfra. Okay. Så normalt følger jeg meget Randers, men min svigersøn det er faktisk Jonas Stamborg. Yeah. Så jeg tror selvfølgelig på en Hobro sejr 1-0 til Hobro. Hun er helt vej. Hvordan synes du, at Hobro har klaret sig indtil videre? Ja, men de klarer sig perfekt jo. Det kan ikke være bedre. Har du lavet interview? Er det fint nok? Ja. Du er velkommen. Ja, tak. Jeg skal lige... Er det sort humor? Ja, det er sort humor, ja. Så du ved det. Okay. Hvordan synes du, at Hobro har klaret sig indtil videre? Ja, resultaterne de taler jo for sig selv. Det er jo gået fantastisk. Det må man sige. Over al forventning, det er fantastisk. Det er gået rigtig godt. Hvad med dig? Jamen, der er jo ikke nogen, der har drømt om, de kunne slå Brøndby og FCK. Sidste.